I dag aflagde kronprinsparet for første gang besøg hos det tyske mindretal i Sønderjylland. Her mødte Mary og Frederik efterkommere af de tyskere, der ufrivilligt blev indlemmet i Danmark, da grænsen blev flyttet tilbage i 1920. Og den nye generation synes faktisk, det er helt rart at have et ben, både i den danske og i den tyske lejr. Johanna Jürgensen, 17-årig elev på det tyske gymnasium i Aabenraa. I dag skal hun synge solo for kronprinsparet. Og måske får hun fortalt et par ting om, hvordan det er at være dansk og tysk på samme tid. Man kan to sprog flydende, og man er ikke begrænset i en kultur, kan man sige. Man kan tage de bedste ting fra hver kultur. Kronprinsparet, der jo begge har rødder i to kulturer, bliver budt velkommen af Johanna Jürgensens far, formanden for det tyske mindretal. Verglichen mit vielen anderen Minderheitengebieten leben wir bei uns heute in Frieden. Und Sie, königliche Hoheiten, leisten mit Ihrem heutigen Besuch bei der deutschen Minderheit einen symbolischen Beitrag für Glück und Frieden. Både at synge på tysk og dansk, er det ikke svært? Nej, nej. Hvorfor ikke? Fordi vi har haft tysk i skolen hele tiden, så det er ikke så svært, når man har lært det. Og børn fra det tyske mindretal har rig mulighed for at lære tysk sprog og kultur. Mindretallet har egne børnehaver, skoler og et gymnasium. Men den her sang er nu australsk. Ikke bare det tyske mindretal, men sønderjyderne i det hele taget er i hopla over dagens kongelige besøg. Jeg har tårer i øjnene. Det var simpelthen, min mand han siger, og din pjatte. Men jeg synes, det er jo fantastisk. Som et punktum for besøget giver Johanna Jürgensen en sang, og kronprinsen kvitterer med et par ord til værterne. Når kronprinsessen og jeg under vores besøg i dag oplever det tyske mindretals glæde og samhørighed med den egen og det land, som de er en del af, så varmer det om hjertet. Det beviser, at man som mindretal kan leve et harmonisk liv i en grænseregion på trods af en anspændt og problemfyldt fortid. Og så går turen tilbage til Gråsten Slot. Det gjorde den nemlig, fortæller sig, Vinnie Laursen. Er kronprinsparet stadig nede ved det flotte slot bag dig i Gråsten? Nej, det er de ikke. Så vidt jeg ved, så var de bare lige omkring og aflevere kronebilen, og så gik turen tilbage til Fredensborg. Fordi, sådan som jeg har fået oplyst, så begiver kronprinsen sig allerede i weekenden på vej mod Kina og de olympiske lege. Det er jo ikke sådan, lad os lige tale om besøget i dag. Det er jo ikke sådan, at kongefamilien generelt har overrendt det sønderjyske. Hvorfor gør de det i dag? Jamen, baggrunden for det her, det er jo at sætte tykke streger under, at historisk nag mellem kongefamilien og nabolandet, de er væk. Man kan sige, at der har været et forhold med skarpe kanter mellem kongehuset og så det tyske mindretal. Dronning Ingrid var simpelthen kendt for at være lidt af en isdronning, når det galt Tyskland og tyskere. Men hun var jo altså også kronprinsesse under 2. verdenskrig. Dronning Margrethe, hun skruede gevaldigt op for varmen ved i 1986 at aflægge et officielt besøg. Og man kan sige, at i dag, der skruer kronprinsparet så i hvert fald endnu mere op for varmen og får sagt, vi fortsætter den linje. Der er ikke mere historisk nag mellem det danske kongehus og det tyske mindretal. Mens vi fik den analyse fra Gråsten